Så er det tid til bukkejagt, og kunne du godt tænke dig at vinde en skuldermontage af en råbuk, så prøv at høre efter her. Jeg hedder Carsten Skakkebæk, jeg er fra First Class Trophy trofæmontering, og vi er glade for at støtte det naturligvis. First Class Trophy har valgt at donere en skuldermontage af en råbuk til Bliv Naturligvis, og den vil vi rigtig gerne dele med jer. Og kunne du godt tænke dig at vinde sådan en skuldermontage her, så skal du hjælpe os med at udbrede det gode budskab, som Bliv Naturligvis det er. Vi laver jo gratis naturformidling til børn på skoler, og det er simpelthen så nemt, som at lærerne går ind på vores hjemmeside www.blivnaturligvis.dk, hvor at de kan finde en formidler, som helt gratis vil lave fede naturoplevelser for børnene med jagt og lystfiskeri. Men for at vinde en skuldermontage, så skal du gå ind og dele og like det her opslag. Og selvfølgelig så skal du også lægge et billede op af en buk, som du skyder i løbet af de første 14 dage af bukkejagten. Og i kommentarfeltet, der skriver du, bliv naturligvis gratis naturformidling til børn. Nu er det ikke alle, der kan vinde, og dem, som ikke vinder, har alligevel muligheden for at få lavet en god, flot skuldermontering af råbuk. Vi har fødselsdagstilbud lige nu. På vores hjemmeside kan man bestille en montering af en råbuk for 1.900 kr. Inklusive moms. Knækker bræk derude.